hvad så YouTube? Det er... Eller hvad hedder det? Det er Terraria. Men jeg vil bare lige lave en lille video, hvor jeg viste, at jeg havde fået min... et headset med mikrofon. Og så jeg kunne se, hvor god den var. Altså, jeg ved ikke, den har ikke kostet en skid, så den er vel ikke så god som... så mange andre. Men ja, altså jeg synes det er helt fint, men det den kan, den her, det den, eller ikke kan, den, det den, den gør, altså den, lyden er helt fint, synes jeg, men det kan I jo så vurdere fra den her video. Men, jeg forstår, jeg har mistet min økse et eller andet sted. Men også fordi jeg taler jo sådan set ikke så højt. Det gør jeg bare ikke. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan er jeg bare. Og lige nu sidder jeg sådan set og taler helt ekstremt lavt, synes jeg selv. I forhold til hvad jeg plejer at skulle gøre. Og at den opfanger lyden mega godt. Så det er jo bare fedt. Og jeg vil lige sige, at jeg er helt ny til Terraria. Jeg ved ikke en skid om det, jeg har lige fået det, så... Jeg forstår simpelthen ikke, hvor min... Hvad er det? Hænger mig op. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg kan... Jeg kan jo ikke lave en økse. Hvad er det der? Der står der clay block. Og hvad er det, den her gør? Pink water, eller hvad så? Hvorfor kan det, eller hvorfor står det på? Nå, det hedder ikke water eller noget, der var så. Ja, ja. Men jeg skal bruge en økse. Hvad er det der? En bobble. Hvorfor fanden kan man ikke lave sådan en træøkse? Nå jamen, så lad os udforske lidt. Men ja, så jeg håber, at lyden den bliver bedre i de videoer fremover, jeg får lavet. Sådan set, så grunden til, at jeg nu her har den her, eller spiller lidt Terraria, er fordi at jeg prøvede på at installere sådan et mod, der hedder 2DCraft, og det var åbenbart af en eller anden grund til, at det ikke virkede på min computer. Jeg ved ikke hvorfor, ja. Men det gad ikke at virke, og så tænkte jeg, så kunne jeg sgu lige så godt få det her. Men det, ja, det er ærgerligt, fordi det er... Jeg synes, det er meget sejt, hvad, at Minecraft er bare i 2D, og så kan man alting, men man ser det i 2D. Men jeg kan sådan set også godt få modet installeret, sådan med at det virker selv modet, men den verden, der kommer ud af det, når man genererer en ny verden i det, så skulle det helst blive sådan en 2D, hvor jeg kan
kan se ligesom her, hvor jeg kan se alt det her nede. Men i den, der bliver det en normal Minecraft-verden. Bare i, eller hvor man ser, hvor man bare kun kan gå 2 skridt frem og tilbage. Men hvis I ved, hvordan man får det til at virke helt præcis, så må jeg gerne lave et videosvar. Fordi at det er jo meget fedt, og nu har jeg siddet i 4 timer og prøvet at få det til at fungere. Og jeg gider ikke at få mere tid på det, så i hvert fald ikke, hvis jeg ikke ved, eller ikke har en anelse om, hvordan man, eller hvordan det, jeg får det til at fungere. Men ja. Men det er i hvert fald lidt en sej mod. Den så sej. Jeg gider ikke se på det der hul. Det er tænder. Så jeg regner også med at lave noget Adventurecraft. Det må snart fortsætte, højst sandsynligt på noget af det. Noget af det vi har, eller jeg er begyndt på. Og så en dag med god lyd og det hele. Nå, men så kan jeg lægge noget på det. De her ting, hver gang man spawner, så spawner man der, og så smører man alt, hvad der er der.
sæt i det her. Ja, nu ved jeg ikke, kan man så? Ja, det kan man godt lide. Så kan vi lige udforske den der. Kæft, det lyder mærkeligt, det der. Den der siger, lidt sådan. Så vil der også komme noget bedre together adventure map rigtigt, eller bedre together er et adventure map, som vi vil spille med Niklas, min fætter, som også har lavet Kingdom of the Sky med. Så ja, så har I hørt lyden. Og så vil jeg bare sige, ses en anden gang. Og der var en stjerne. Yay! Falling Star. Men ses YouTube. Og husk at subscribe, så I kan se hvad det er, eller hvornår Better Together kommer ud, og hvornår Kingdom of the Sky, og følg styr på videoerne og det. Og like og skriv kommentar. Om hvor god lyd er og alt det andet. Og yes, men ses YouTube. Bye bye. Okay, det kunne jeg kunne ikke smide nogen tortus. Lige meget. Bye bye.